Velkommen til makerworkshop.dk. I denne video vil jeg vise, hvordan man kan lave en lineal i Lightburn og få den laserskåret. Så jeg er inde i Lightburn, og jeg vælger mit blyantværktøj her. Og så skal jeg zoome ind, og jeg skal zoome rigtig meget ind her. For jeg vil gerne ind, så jeg har en tern her foran mig. Så kan jeg nemlig starte her i hjørnet, og så skulle den gerne kunne snappe ned og ramme det andet hjørne. Og den her streg skal jeg ikke bruge, så jeg slipper bare ved at trykke Escape. Sådan. Så kan jeg zoome ud igen. Så trykker jeg på pilen, så jeg ligesom kan ændre på min streg. Jeg trykker på den, sikrer mig, at den står til bredde 0, og så kan jeg give den en højde, som skal være lidt mere end 1. Jeg tænker, vi giver den 3 mm. Og så kan jeg lige starte med at lave en streg mere. Og det gør jeg ved, at jeg trykker her på mit array, eller mit matrix-værktøj her. Og så skal jeg have gentaget ud af x, men i første omgang laver jeg bare lige en ekstra streg, fordi de skal jo være forskellige længder. Så jeg trykker bare lige på 2, og jeg sikrer mig, at mit x mellemrum er til 1 mm. Tryk OK. Sådan. Som standard grupperer Lightburn de to streger, når man har gentaget det, eller når man har brugt array-værktøjet. Så jeg skal lige herop og afgruppere. Tryk der. Og så markerer jeg den, jeg lavede først, fordi det er vores 0. Så den skal jo gerne være lidt større. Den sætter jeg til 10. Sådan. Herefter markerer jeg igen vores lille streg, som jeg nu skal have gentaget. Og den skal jeg jo så have faktisk op til og med 9. Så igen, matrix-værktøj. Og jeg kan bare trykke her. Jeg kunne også bare have skrevet det antal. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. OK. Sådan. Igen afgruppere. Fordi jeg skal jo have 1, 2, 3, 4, 5 skal være lidt højere. Så plejer det i hvert fald at være på en lineal. Så den giver jeg, skal vi give den, 6. Sådan der. Og så har jeg sådan set min første, kan man sige, centimeter her. Eller i hvert fald første 9 mm. Så dem markerer jeg lige. Og så grupperer jeg dem igen. Sådan der. Og så tager jeg mit matrix-værktøj, og nu kan jeg så faktisk få denne her serie gentaget. Og vi skal vel bruge, en lineal kan vi måske bruge 20. Sådan der. OK. Så nu har jeg lavet 20 cm på nær den sidste her. Og den sidste markerer jeg så her igen. Trykker på afgrupper. Vælger den sidste af de høje her. Den er også grupperet. Skal lige afgruppere en gang til. Sådan der. Vælger her. Trykker array. Den skal kun have gentaget en gang, men i stedet for 1 mm, så vil jeg nu gerne have, at afstanden skal være 10 mm. Sådan der. Så kommer den nemlig ud for enden. Sådan. Herefter kan jeg jo så sætte en ramme udenom det hele. Jeg tror lige, jeg tager og markerer det hele for en god ordens skyld lige og grupperer det igen, så jeg er sikker på, at jeg har styr på mine ting her. Jeg vil også gerne lige have givet den en anden farve, fordi den skal jo ikke skære det igennem. Jeg bruger altid den sorte som min gennemskær. Den grønne her plejer jeg at bruge til linje. Lige nu står den godt nok på udfyld. Den skal stå til linje. Herefter tager jeg mit firkantværktøj, sætter udenpå her. Den bliver jo så grøn som standard. Den vælger jeg lige sort. Prøver lige at gå på pilen, markere den og trykke på sort. Sådan der. Så kan man jo så er det jo en formsag eller en designmæssig ting, om man gerne vil have, at linealen skal gå ud til kanten, eller om den ligesom skal starte lidt inden. Jeg vil gerne have, at den går ud til kanten. Så det vil sige, at jeg markerer lige det grønne her, og så kan jeg jo se, hvor langt det egentlig er. Og det er jo selvfølgelig 200 mm. Og derfor går jeg ind her og markerer min firkant, og så siger jeg, at den skal være præcis 200 mm. Og så markerer jeg begge dele. Og så sørger jeg for, at de står lige ud for hinanden.
Sådan. Og så kan jeg bare lige ved hjælp af piltasterne lige få den her op, så den lige akkurat går op og bryder derop. Sådan der. Yes. Så skal jeg have lavet nogle tal hernede under. Og der kan det være lidt svært at få tallene til at være stå i samme højde. Så hvis jeg nu starter med at lave et tal, stiller mig her. Det er meget stort. Gør det lidt mindre. Skriver 1. Går lige hernede igen. Skriver 1. Så. Ja, det er måske en meget passende størrelse her. Godt. Og den vil jeg så have til at være blå, fordi at det skal være udfyldt. For så at ramme den her højde med dem alle sammen, så laver jeg lige en firkant, som jeg igen trækker herud og siger, at den skal være 200 mm. Sådan der. Og markerer den nye firkant, og markerer ved at holde shift nede den udvendige firkant, hvis jeg skal ramme der. Og så stiller jeg den i midten. Sådan der. Og så kunne det selvfølgelig være smart, at jeg lige havde mit tal her. Marker tallet. Og det kunne måske være lidt nemmere, hvis det lige var bare, lad os sige, det skal være 4 mm højt. Sådan. Fordi så laver jeg nemlig også min firkant her, 4 mm høj. Herefter sørger jeg for at markere først firkanten, og så tallet her. Og så sætter jeg det i midten den her vej. Sådan der. Så giver jeg lige den her en anden farve, som vi ikke skal bruge. Den har jeg herover i min lag, der har jeg den til ingen output. Så kan jeg nemlig bruge den her som sådan en slags hjælpelinje eller hjælpestreg. Sådan her. Jeg rykker lige et tallet en lille smule, så den kommer til at stå. Det var lidt for meget. Der. Yes. Og hvis jeg så har markeret et tallet først, og så markerer min firkant, lyserød firkant bagefter, så kan jeg igen hele tiden lige sørge for, at det står i midten. Herefter skal jeg bare kopiere mit et-tal her. Sådan der. Og når jeg dobbeltklikker på det, kan jeg gå ind og ændre til et total. Så går jeg højre pil, og jeg trykker på markerværktøjet her, og sætter det i midten. Og skal jeg faktisk lige have fat i musen. Det er for småt til, at man ligesom kan rykke det. Så er totallet så en lille smule større, og det kan man så lige justere lidt på. Sådan der. Trykker igen først på totallet, og så på min lyserøde firkant. Sådan der. Og herfra er det bare at fortsætte med de næste tal, indtil jeg når ud for enden. Designmæssigt diskutere om hvorvidt 20 skal med eller ej. Nu har jeg valgt det her med at 0 og 20 ligesom skal være her, hvor min lineal den starter, og dermed kan 20 jo ikke rigtig stå her. Så det kommer til at se sådan her ud. Hvis jeg har lyst, så kan jeg eventuelt sætte et eller andet hernede, skrive et eller andet. Et navn, eller hvad det nu kunne være. Sådan her. Jeg skal lige have det til at være blåt. Og
Jeg vælger også lige en anden skrifttype. Sådan her. Og så er det jo lige sådan, hvad man synes. Jeg tror, jeg sætter linealen til at være en lille smule mindre her. Og flytter mit navn herned. Sådan. Herfra er der bare at tjekke, om alt er rigtigt. Så det grønne lag skal stå til 300 i hastighed, 35 i power. Det skal det blå faktisk også. Minimum H, minimum 30. Sådan der. Og det sorte lag skal stå nederst. I virkeligheden kan jeg godt bare slette den lyserøde her, hvis den ligesom forvirrer lidt. Det er bare at trykke delete, så har vi vores tal her. Og det sorte lag skal stå til, det kommer så an på, hvad det er for noget materiale. Jeg tænker, en 3 mm akryl vil give mening, så vil jeg give den her 45 og 40 i minimum. Så er min lineal sådan set klar til at blive skåret. Jeg skal bare huske at markere, og så når jeg har connectet til det trådløse netværk heroppe, som jeg har vist på en tidligere video, så kan jeg sende filen direkte til lasercutteren trådløst.